Okay, YouTube, jeg er totalt tom. Jeg har lige optaget, og så kom jeg til at sige stop, i stedet for pause, så det var altså ret god, men det var totalt klovn af mig. Men lige nu, der skal mig og Nikolaj lige snakke om noget, så det bliver lige pause, og den her gang husker jeg at gøre det rigtigt. Så jeg er tilbage lige om lidt. Hej. Ja. Hey YouTube, så er vi tilbage igen efter en lille kort pause. Det er kun et par sekunder for jer, faktisk, men vi skulle lige snakke om noget. Par sekunder, jeg ved ikke lige, det er måske et millisekund. Millisekund. Ja, jeg sagde lige noget til mig selv. Ja, jeg sagde lige noget til, det er lige meget, hvad jeg sagde. Det var lige noget, vi lige skulle snakke om. Vi skulle snakke om vores næste video, så Ja. det kan måske være lidt uheldigt, hvis I fik det at vide, ikke? Jo, Så var det ikke særlig spændende. Nej, så er det ikke særlig spændende, fordi Nej, vi er nødt til at planlægge videoen. Ja. Og vi skifter. Bare lige det her, det er noget, I gerne må få vide. Vi skifter til at optage. Sådan, vi skifter sådan lidt. Nej, undtagen lige når vi spiller Minecraft, så er det egentlig, vi er kvalificeret. Ja, det er mig. Jeg er født i Skytten. Du er også født i Skytten, er du ikke? Nej, jeg vil være født i Danmark. Ja, jamen Skytten, det er også i Danmark, men det er... Nej, jeg vil være født det er landskøn, eller? Nej. Det er måneder. Det er måneder. Skytten, det er september. Nå, ja, okay. Jeg vil komme fra København. Ja. Okay, det er sådan et spil, hvor det er sådan et spil, der hedder Sims 3, han spiller. Sims. Så laver vi dig, Christian Ufberger. Ej, jeg hader når sådan en server, hvor det hele er fuldstændig grief. Ej, det skal være ligesom en dreng. Okay, ja. Og så bagefter skal vi lave sådan en mega grim gammel mand. Nej, der skal også være en pige i huset. Og en gammel dame. Nej, 2 piger i huset. Og sådan en lille pige som barn. Ikke babies for det, fordi ja, okay. Det her det bliver det bliver et forslag til det spil, han spiller lige nu. Så det er... Vi ses lige igen YouTube. What's up på YouTube? Så er vi tilbage efter en lille kort pause. Ja, kort. Et par sekunder for jer. Men en lille stykke tid for os. Vi skulle helt den igen. Ja. Så sødt for os. Og vi er i gang med... Du skal have sådan en big mund. Wow. Nej, jeg skulle da ikke have en big mund. Hvad fanden er det for noget klamt hår? For sådan en lille mund. Jeg vil ikke have det der klamme hår. Det virkelig er noget der. Okay, nej, jeg gider ikke det der klamme hår. Vil du have langbukser og sådan nogle kort? Jeg vil have kort. Jeg gider sgu da ikke have sådan noget klam hår. Det skal vi nok lave på. Lav en anden farve i stedet for det der crap lort. Okay, så kan der være crap lort. Hvad vil du gerne have brunt hår og orange? Nej, jeg gider sgu da ikke. I havet. Eller sort. Så må lige ind og vaske. Fuck. Vil du have sort hår? Sort hår? Ja. Sort. Okay, prøv at se. Luft. Hej, så er det luft. Whee! Boing, boing. Boing, boing. Ikke op og gå ned. Gå ned. Var det bedre? Det var måske meget bedre. Du kommer til at lide mig på en prik med rundt, så jeg gør lige sådan, at du ser meget bedre ud. Det skal være meget flottere end dig. Det er godt. Wow, okay Nick, prøv at se der. Der er en, der har bygget et hus dernede. Prøv at se, YouTube, sådan I kan godt... til bryllup og sådan noget, så skal du selvfølgelig have sådan nogle der. Jo. Okay, jeg ved ikke, om I kan se det ret godt, men der er fakler og sådan noget. Det kan Nikolaj også se. Hvis det går ned, så det er meget mørkt, men det er fordi, der er vand rundt om. Det er noget specielt, man kan bruge. Ja. En svamp, det er en svamp. En svamp, hvad mener du? En svamp. Når man tæller svampe, så bliver det vandet. Nå ja. Skal du ikke også have sådan noget her, i stedet for det der klammetøj? For satan. Hvad for en slags nattøj skal du have? Den der? Eller det der? Jeg skal have dødningshoved. Eller kan du bare sove bare mave? Nej. Bare sove med trøje i stedet for. Kun trøje. Men man kan... Så tager du sådan en trøje. Ja. Og så nogle underbukser. Og skoene skal vi med det samme fjerne. Sådan der sover jeg også normalt. Og når du sport, når du går ud og dyrker sport, så har du selvfølgelig sådan en fodboldtrøje for det. Det er sådan en der. Der er en band mine her, Nick. Lige her under vand.
Griffon. Ja, men det kan jeg ikke. Jeg tror faktisk, det er en hund. Det lyder som en pigenavn. Fuck, jeg faldt langt ned. En mobspawn. Altså, når du har badetøj, skal du ikke have en af de her 4. Eller sådan nogle små badetøj. Sig nu bare, jeg kunne ødelægge her. Kriller, hvad vælger du? Sådan nogle store, nogle lange? Nej. Kriller, kig. Sådan nogle der. Eller sådan nogle der. Er det badebukser? Ja, det er blå. Lange. Jeg plejer altid at Hvad have for en farve? blå. Hvis du skal skaffe det. Jeg plejer at have sådan noget grønne. Faktisk. Jeg plejer altid at blå. Silbehør, skal du have sådan nogle fede briller, eller? Jeg har briller i Øreringe, skal du have øreringe? Hvor klam er du lige nu? Jeg ved ikke. Kæft, det er klamt. Jeg gider sgu ikke se på dig med øreringe. Nej, jeg gider sgu ikke se på mig selv med øreringe. Så klamt. Jeg hader øreringe. Bøsserøv, hvis du giver mig øreringe på. Du har ikke noget på det. Prøv at se, du sætter selv i spejlet. Fuck, jeg er grim. Nej, jeg er ej. Fuck dig, Kalle. Ej, nu pikker står. Okay, YouTube, vi skal bare stille os nogle spørgsmål med, hvad I gerne kunne tænke jer. Vi har allerede et par. Vi skal efter videoen, om vi er ude og få nogle kommentarer, eller kigge lige på vores videoer. For at lave en total fail med det her, men jeg ved ikke. Nick, kan man se, om hvor lang tid man er optaget? Hvad? Ja, tryk på den der. Tryk på hvad for en? Ej, man kan faktisk ikke engang se, hvor lang tid man er optaget. Ja, det er lol. Altså ved mig, der kan man faktisk, men ved Mac, der kan man ikke. Men det er stadig fedt. Jeg prøver lige at nej, det var sådan kan man ikke. Måske her. Nej, det er stadig ikke. Nej, stadig ikke. Hvad er det? Det er den Nå, det er den der. Ja, okay. Den der ikke virkede. Det var den, der ikke virkede. Ja, sådan er. Så hjertelig, hvad er din livret? Min. Ja. Is! Nej, ja, det er okay. Og det der, det er frugt. Nej. Altså, det er aftensmad, vi taler om. Nå, sushi. Sushi, seriøst. Ja, dem der er det. De der var der var Jeg det. hader sushi. Hader Nu du er jeg sushi? også født i Skytten, er du ikke? Skytten? Jo, Skytten. Er du ikke født i Skytten? Altså, det er september. Jeg er ikke født i Skytten. September og Skytten. Nej, den skifter. Før min fødselsdag, der skifter den. Jeg er født i vægt. Du er født i september, ikke? 27. september. Ja, men det er stadig ikke Skytten. Det er fordi, jeg Nej, det er vægt. Der når den er skift. Der har den skiftet. Jeg er født i vægt. Okay. Nogle af flæskes, det er. Nå, fuck, hvor er det et grimt hus, det her. Og jeg kan grief det, Nikolaj. Så får du bare væk. Der. Okay, hold kæft, det her det er et grimt hus. Og det her, fuck, så kæk. Pirat King hedder han. Hvorfor et lortenavn? Vi laver lige en Uga. Vi laver lige en gammel bedstefar, så Ja. min lille søster der. Ja, okay. Og det skal ikke være en baby. For satan, jeg begynder at miste liv. De er overbelastede, de her små babyer. Au. Ah! Nej, nu Jeg laver dør vi lige først om lige en stor gammel mand. Whetstone Tots. Nogle af flæsk er svært. Jeg kan se fejl dernede. Gammel dame. Fuck, hvorfor? Johanna. Ah! Er tyk. Jeg vil have nogle fakler. Skal Okay. store bryster. Se ikke, hvad jeg fik. Jeg fik en Whetstone fakkel. Det var lige det eneste, jeg kunne få fat i. Ja, hun har også lige 2 stykker træ. Ja. Perfekt. Ej, hun er faktisk helt perfekt. Hvem? Hende her. Nej, hun er grim. Og hvad så? Det skal være en ung pige. Det var bedstemor. Ja, nej, det var mor. Det var bedstemor. Vi er brødre. Det var mor, det der. Nej, det var mor. Det er rigtigt. Vi er brødre. Hun er stadig fed. Hun skal være skidefed. Hun skal være skide pissefed. Fuck, hvor er det bedste morlort. Og jeg synes stadig, det er et lortspil. Kongeting. Okay, jeg har ingen anelse om, hvor lang tid vi har optaget, eller hvor fanden vi er, eller noget som helst, men vi prøver lige at gå i spawn. SPWAN.
Og vi skal nok lave Nej, jeg snedkoder, står ikke? her nu. Sådan her, okay. Så er vi spawn. Jeg tror, det var det YouTube. Jeg lægger lidt med kisten. Jeg tror faktisk, det var det YouTube. Vi ses. Hej.